så alle sammen, og velkommen til min kanal. I dag skal jeg bare lige hurtigt lave en lille update på Ravnenes Festen. Og ja, den ser sådan ud. Jeg har lige sådan noget beskyttelses udenpå, så når jeg kører rundt med den, eller jeg kører ikke, men når jeg sidder i en bil eller sådan noget, så bliver den ikke ridset, eller hvis jeg har den noget i min taske. Så det er jo vældig praktisk. Så den ser lidt anderledes ud i dag. Ja. Jeg er nået til side 454 indtil videre, og hold kæft, den er bare fucking fantastisk. Undskyld mit sprog. Jeg elsker den, og det er helt klart en af mine yndlingsbøger, og den kan helt klart bare måle sig med alle de store, altså sådan Divergent og sådan noget. Og jeg synes, den er så god. Jeg kan så ikke lige være med på at sige, om den er lige så god som The Hunger Games. For jeg har ikke læst The Hunger Games, men jeg er helt sikker på, at den er meget tæt på, fordi at den her bog, ikke? Den er bare actionfyldt, og den er spændende, og kærlighed, og romantik, og puha, kuldegysninger. Inden for det samme minut, der begyndte jeg at græde. Jeg fik kuldegysninger, og jeg fik panikanfald. Den her bog får følelserne rigtig meget frem i mig, og jeg tager rigtig meget frem til at læse den færdig. Det gør jeg faktisk heller ikke, fordi at jeg tror, jeg vil savne universet, fordi jeg elsker også karaktererne. Jeg synes, de er noget for sig, og jeg synes bare, de er fantastiske og helt igennem unikke. Og så hele den der verden, Malene har bygget op, den ligner ikke nogen andres, og alle karaktertrækkene, jeg kan bare sige, Malene, hun er så dygtig. Jeg synes, hun er så fantastisk, og hun skriver sådan meget malerisk på den, eller det siger min mor i hvert fald, det er det, hun kalder det, men sådan meget detaljeret, så man ikke er i tvivl om, hvad det er, eller hvordan personen ser ud, eller hvordan omgivelserne ser ud. Man er simpelthen bare overhovedet ikke i tvivl. Og det synes jeg er meget godt, fordi med andre bøger kan jeg godt gå hen og blive sådan lidt forvirret, sådan, hvad sker der? Men jeg er overhovedet ikke i tvivl med Ravnenes Festen, og jeg er så glad for, at jeg fandt ud af den her fantasy, og jeg så tog den og læste den, fordi at jeg har ikke fortrudt et sekund. Jeg er desværre ikke sådan noget længere, men der skete lige nogle komplikationer i forhold til familien og ferier og skader, så. Men jeg når det helt sikkert til read-alongen slutter, og jeg glæder mig til at høre, hvad I andre synes om den, og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej!